Hej, mine damer og herrer. Velkommen tilbage. Og tror jeg vil kalde det easy peasy, lemon squeezy. Så det er simpelthen bare at få hoppet ind i det, hvis de ser herovre. Det var den første af dem, ikke? Eller er det helt hernede? Ja. Det er den der, ikke? Og så, så ser I naturligvis lige et lille hop herfra dertil, fordi jeg skal naturligvis lige komme under hans, og så skal vi naturligvis lige finde hinanden, før vi naturligvis kan gå i gang med, hvad det er, at vi skal nemlig. Det er definitivt i hvert fald planen. Lad os bare trykke ja. Så lad os nu se, om vi kan få det ordnet. Det er bare save og continue, ikke sandt? Jo. Undrer mig, hvorfor den gør det der. Så den har ikke gemt det, eller hvad? Eller jo, den gør bare ligesom for at være safe. Jo, fordi jeg er på level 6 stoler jo. Det er bare sådan en lille remind, hvis man skulle lave et eller andet noget om. Det håber jeg da. Nå, vi ser om vi kan få det her til at virke, så ja, hej med jer. Så er vi tilbage. Som jeg sagde for ikke så lang tid siden, velkommen til Lemon Squeezy. Eller Easy Peasy Lemon Squeezy. Ja. Kommer. Der. Jules, hvor er det nogle lækre lejligheder, der er deroppe? Var det en dum lygtepæl? Og der er ikke super langt. Wow! Drej! Oh shit, Martin. Jeg ved ikke, om det var en fejl, eller om det var noget lag, der lige pludselig kom. Er den meget svær at styre, eller hvad? Lave et lille bitte drej her lige om lidt. Cirka nær. Lidt længere. Rød bil, siger du? Den er urød. Ja, det er den, jeg skal gå efter, eller hvad? Excuse me. Jeg er lige nødt til at låne din bil. Nå, så jeg skal stoppe ham, eller hvad? Nå, okay, det snakkede du ikke noget om, så bare, jeg skulle følge efter ham. Du er også efter ham. Ah!
I helvede bliver han af? Det er Wolf. Ja, han forsvandt for mig. Jeg hører... Ja. Det når de ikke. Efter ham. Ja. Ja. Du tager bare en eller anden bil og så efter ham. Nej, du tager så bare køre. Efter ham. Ja. Der, hvor han kommer. For at blokere ham, eller hvad? Så jeg skal bare følge efter ham, eller hvad? Ja. Jeg skal ikke gøre andet. Nå, det lyder meget kedeligt. Det er ikke kedeligt. Det er der. Jeg gider da ikke bare sidde og følge efter ham. Så sker der ikke en skid der. Det er da ikke sjovt, Martin. Er det? Hvad kan du lave? Det ved jeg ikke, Martin. Men det lyder til at være ret kedeligt, Martin bare sidder og bruger tid på at følge efter ham, og så ikke mere. Martin. Men det finder vi ret hurtigt ud af. Fordi hvis den her ikke lige får visninger, så synes de, at det var sjovt, Martin. Og hvis jeg kan se, at der er ikke nogen, der ser det, så fordi de ikke synes, det er sjovt. Så det finder vi ret hurtigt ud af, når der er gået knap op en uge. Det vil være lækkert. Men det gør han ikke. Ja, men det gør han ikke. Nej. Nej. Det må du også gerne. Hvordan er det, man... Åh, der! Du tager bare en. Jeg tager bare i, hvad jeg nu kan finde, hvad der kommer. Her på gaden, eller jeg skal ned i den næste, sikkert. Du tager bare en. Ja, jeg finder bare det første, der overhovedet kommer. Ja, men jeg har ikke tid til at sidde og flimme rundt og tage noget, der er godt. Jeg tager bare et eller andet, Martin. Jeg skal jo bare låne nogen at følge efter ham. Jeg skal jo ikke stoppe ham eller noget som helst. Det er sådan en bil fra 1950'erne af. Hvad siger du, Martin? Det håber jeg da. Jeg skal jo bare lige finde ham deroppe, jo. Så skal jeg bare følge efter ham, jo. Ikke andet, jo. Så bare... Og han er direkte foran mig. Jeg skal ikke gøre andet, jo. Oh my god! Jeg kan faktisk stoppe ham nu. Det skal jeg ikke vel. Så jeg skal ikke knalde ham ned eller noget som helst. Okay. Jo, jeg har da våben. Det mener jeg da. Ja, det har jeg ikke fundet ud af, Martin. Hallo. Ja.
Hvorfor? Jeg har ham. Eller, jeg havde ham. Ah, man! Au, au, Martin! Ah! Du er tæt på. Over i den næste gade. Men. Jo. Nå, men den her gang gik det da noget bedre. Men kan først der var området. Men du var ikke hurtig nok til et. Det er alt for hit. Men så tag en anden bil. Har du ikke andre? Jo, men. Men så bare tag en anden bil. Ikke? Eller så bare vælge en anden bil, Martin, der ikke er hissig, ikke? Ja, så bare ud. Helt out, ikke? Helt out. Super. Så er vi tilbage. Lad os se, hvordan det går den her gang så. Woo! Jeg har været ligesom med før. Ja, jeg kender proceduren. Jeg venter jo lige på, at jeg skal have fat i en bil her, men du kan sagtens bare køre afsted nemlig. Fordi der skal nok komme en bil her på et eller andet tidspunkt. Jeg ved bare ikke lige hvornår. Ja, der kommer sådan en dejlig rød en her. Kom, come on. Nå, så tager jeg bare den hvide. Ja, yeah, you're trying too much. Så, nu har jeg en bil. Så jeg er lige så stille på vej, selvom den ikke er så hurtig. Jeg går nok nogle par blokker nedad, men jeg regner med at dreje her lige lidt nemlig. Okay, det kører så hurtigt. Ja, lad mig bare køre opad her. Det er nok meget bedre. Drej. Okay, jeg kom til at køre den forkerte vej. Det er okay, det er okay. Det er menneskeligt at fejle. Du er efter ham, ikke? Jeg ved ikke, hvor herovre det er. Hen. Okay, super. Super. Jeg er helt over i den anden gade, nemlig, så jeg er ikke lige præcis der, hvor han er, men jeg er i hvert fald tæt på. Oh my god! Nå, jeg må hellere fordreje det her. Lad os se, om jeg ikke lige kan komme der, hvor han er. Nå, det går ikke super godt for mig, det her. Det er jo klart. Jeg er ikke vant til at spille sådan noget her. Oh my goodness. Jeg har den.
Så jeg skal følge pilen, ikke? Den gule, og så bare videre, ikke? Du er lige i røven efter mig, ikke? Super, super. Jeg håber, det er den rigtige vej, jeg kører. Jeg tror godt, jeg kan køre den her vej i stedet for. Håber jeg kan køre ned og længere ned. Ja, det skal jeg også, de er lige røvet efter mig nemlig, så... Så du har også problemer med dem. Okay, så langt så godt. Så jeg er lige lidt alene. Du er noget langt bag mig, går jeg ud fra. Jeg er i tvivl om, hvor jeg skal hen. Jeg er godt nok meget i tvivl om, hvor de egentlig vil hen. Okay, så jeg stopper her. Min fejl. Måske lidt hårdt, du lægger alle skulderen på. For mig. Du kunne nok godt have sagt den selv, at du kunne gøre det. Okay, det gik. Jeg kan godt lide, når det regner. Jeg tror, det går, så længe jeg ikke kører helt vildt hurtigt. Der er ikke noget tid på, vel? Så kan jeg sagtens sidde lige og småkøre lidt. Og det her sted virker så meget bekendt. Det her sted har du da kørt så mange gange, du har, Martin. Super. Jeg kender nogenlunde stedet her, Martin, så... Du kan også se, at jeg kører ikke super stærkt. Du er den blå derovre, ikke? Okay. Nej, jeg kører ikke super stærkt her, det gør jeg godt nok bare ikke nu. Det er godt nok nogle lækker hus. Kan vide, om det er egentlig rigtige hus. De har simpelthen fået taget billeder af og så lagt ind. Det tror jeg også. Jeg tror det er her. Is this right here, ikke? Så skal jeg bare vente på dig, ikke? Hvad så parkerer jeg skulle lige her, dog? Mindre end det er en lille smule længere fremme. Det er snot her. Jeg parkerer bare her. Det er lidt længere fremme her.
Jeg vil gå. Nu kan jeg se dig. Hallo. Det kunne godt være, ja. Kunne jeg ikke lige tage bilen og så lige køre den ind, så? Så den ikke står midt i det hele. Hov, what the fuck? Hey, what the heck, jeg kunne ikke komme over? Lad mig lige... Nå, okay, jeg vil bare have kørt den længere ind. Nå, okay. Så det vil sige, at jeg skal... Det var da dejligt nemt for dig, Martin, at du det her gør hele arbejdet, så kommer du ind. Nej, jeg skal nok lige gøre det sidst for dig, Marker. Nice, så den her gang klarede vi jeg steg næsten. Nice. Så tredje gang var lykkens gang, simpelthen, som man siger. Nå, det var da dejligt, selvom jeg godt nok ikke er den bedste til at køre, men hey. Jo, du det. Hvad siger du? Nævnsen. Ja, jeg har været i, hvad hedder det, 6, da jeg startede, så er jeg steget lidt, og nu er jeg meget snart i level 8, nemlig. Men, det kommer I efter i hvert fald til at se, hvis den her... Den actually faktisk får, lad os bare sige, 15 visninger. Det er faktisk alt, hvad jeg beder om. Hvis den actually får det, så kommer der desværre i hvert fald en part 3. Og så ser I desværre i hvert fald mig stige i hvert fald til 8 og garanteret også 9. Men ja, lad os nu se, hvad der egentlig sker. Det kunne jo være, at man rent faktisk var heldig, at nogle par stykker jeg udså med. Hvem ved? Men jeg vil efter i hvert fald lige nyde at se lidt af regnen endnu. Det gjorde det bare selv, ikke? Ja, ja. Det er lidt mystisk. Nogle gange så har de der spil, de har lidt liv, nemlig en gang imellem. Måske vil det her måske blive noget af det næste, vi måske gør på et tidspunkt, hvis det er. Men lad os nu se, hvad sker. Tusind tak, fordi I har set med den her gang. Husk at like videoen, del med venner og familie, og så vender jeg forhåbentlig tilbage sammen med min bror mand Martin. Derfor lader jeg gå over og se på hans kanal. Han har optaget stort set noget lignende, og så se det på hans perspektiv, naturligvis, når I er færdige med at se min, of course. Så, men ja, husk at like videoen, del med venner og familie, og så vender jeg tilbage på din skærm. Vær så godt på en anden derude til næste gang. Og så også for lige at ringe med klokken, abonnere på kanalen og alt det der. Det vil derfor i hvert fald hjælpe mig ekstremt meget. Det er helt sikkert. Så ja. Hej så længe. Oh, there we go. If you are, never let you down. Run around me and hurt you. Bye.